Ja, her ser vi så, hvad jeg har fået tegnet forløbig. Vi er jo ikke i stand til at lave de der drejninger, som vi, altså det der view. Så jeg er nødt til at lave det der preview her mig selv. Og så vil jeg se, om jeg på en eller anden måde kan lave det på en måde, sådan så du kan se det her i en optagelse. Jeg har lige fået installeret den her Chrome-optager, så jeg håber, den kommer til at virke. Nu må vi se. Men i hvert fald, her har du, hvad der kunne være dit hus. Altså det vil sige, at du ser planerne her. Det er stueplanet og første salen. Og de der hvide lodrette flader der, det er radiatorer. De fire sorte lodrette flader, det burde være dine solfanger. Og herude, det vil sige herude på østsiden ned mod Sano, det er bare et sted, jeg har puttet, det hedder så energifangeren. Og så hvis du kigger, jordslangerne, de ligger så i et 40 gange 10 meters hul her, som er, hvis du kigger her ind fra siden, det er 1,5 meter dybt. Og her ser du så, der kigger vi ind i kælderrummet, det var der, hvor vi sad og arbejdede. Det vil sige, at hvis man forestiller sig det hjørne der, og det kan jo stilles alle mulige steder, men så er min tanke, at her har du så de tre tanke. Og ideen er så, at der er ventiler imellem dem, og det betyder, at du kunne i realiteten sende vandet ind fra neden i den første, og til for oven i den næste, og fra neden i den næste. Og du kan også godt sende vandet ind, så det kører rundt nederst og øverst, så du har koldt for neden og varmt for oven. Så skal vi have fundet ud af, hvordan man kobler det sammen udvendigt. Så har jeg forløbet fået tegnet en pumpe, men jeg har ikke fået den koblet til. Men det er, hvad jeg er nået til indtil videre. Jeg sender dig lige den her lille optagelse her, så ser vi, om det virker.